datter gider ikke mig. Jeg lovede Kai at komme tilbage og klippe hans ven, så nu er vi her. Så er jeg tilbage igen. Jeg lovede jo at komme tilbage og klippe dit skæg. Her og skægget. Hvad hedder du, og hvad laver du herude i dag? Jeg hedder Tom. Jeg er lige blevet førtidspensionist, så jeg prøver bare at få dagen til at gå. Hvordan startede du med at komme herud? Jeg flyttede herind til Valby her fra Ringsted. Jeg er født opvokset her i Valby, så jeg kom bare tilbage. Hvorfor flyttede du til Ringsted? På grund af, at jeg havde en kæreste, der var gravid. Hende ser du ikke mere? Nej. Hvad blev der af jeres barn? Snakker du stadig med hende dagen i dag? Ikke rigtigt. Hvordan kan det være? Jeg vil gerne tage med. Er det sådan, fordi man måske har et liv, som de ikke gider være en del af? Ja, min datter gider ikke mig. Du har jo selv en datter. Gør det ikke ondt som far at vide, at ens datter ikke vil en? Selvfølgelig gør det det. Har du prøvet at tage kontakt til din datter? Mange gange. Så hvis hun kommer forbi den her video, har du så et budskab til hende? Jeg elsker dig, Julie. Du skal aldrig glemme din far. Jeg elsker dig, jeg glemmer heller aldrig dig. Det er fandme rørende. Det er dybt. Det er dig næste gang, Ronny. Tom, kan du ligesom fortælle os lidt om din historie fra du var 18 år til dagen i dag? Hvor lang tid har I? Jeg var en dreng, der var lidt svær at nå med noget ADHD. For jeg har aldrig været et ondt menneske, men jeg har haft meget krudt i røven. Hvis du giver mig et eksempel på et problem, det fik dig ud i livet. Kriminalitet. Tom, hvordan tog gutterne imod Kais video? Der kan jeg kun sige en ting. 100%. Alle var glade for at se Kai på den måde. Det var så godt. Jeg synes sæt mig i seje, da I kommer ud og gør det her. Tak. Det er så fedt. Hvis nu Julie hun ser videoen og vælger at kontakte dig, så kommer du ned til mig, og så giver jeg dig en gratis klipning, inden du skal møde hende, så du ser knaldhamrende godt ud. Det kan jeg love dig, det er en aftale. Vil du gerne se det endelige resultat? Selvfølgelig vil jeg det. Wow, jamen det er så godt. Det var godt at snakke med dig, Tom.